Regnehierarkiet. I denne video lærer du, hvorfor vi har brug for regneregler og rækkefølgen for beregninger. Vi starter med at kigge på et simpelt regnestykke. 2 plus 3 gange 4. Umiddelbart, hvis vi kigger fra venstre mod højre, så kan vi jo sige, at 2 plus 3 det er 5 gange 4. Det er jo 20. Men hvis vi vælger at gange først, 3 gange 4, det er 12, plus 2, så får vi et andet resultat. Så giver det 14. Men hvilken to af de her regnestykker er nu rigtige? Er det 20 eller er det 14? Læser man det bare fra venstre mod højre, eller er der andre ting i det? Og til det vil vi kigge videre på regnehierarkiet. Her er regnereglerne sat ind i en pyramide. Det er gjort på den måde, at det der står øverst, det er det man skal gøre først. Vi kan jo tydeligt se, at parenteser er de stærkeste, når man har en række beregninger, man skal lave. Så er der parenteser, så skal man regne det i parenteserne først. Efter parenteser kommer potenstal og rødder, kvadratrødder. Så er der noget opløftet i anden eller tredje osv., så skal det regnes ud, før man gør andet, og lige sådan kvadratrod. Så kommer gange og division, og til sidst plus og minus. Jeg går tilbage og kigger på regnestykket, vi startede med. Efter at have kigget på rækkefølgen af beregninger, så kan vi jo se, at den øverste, hvor vi startede med at lægge sammen først og gange bagefter, den holder ikke. Vi skal gange først og plusse bagefter.